EPO er et middel, der øger kroppens dannelse af røde blodlegemer. Blodlegemerne er dem, der sender ilt rundt i kroppen, så man kan lave muskelarbejde uden at blive træt. Så ved hjælp af flere røde blodlegemer, som man jo får ved EPO, kan man arbejde mere, fordi der transporteres mere ilt fra lungerne og ud til musklerne. Mængden af røde blodlegemer kaldes hæmatokritværdien. Hæmatokritværdien er, hvor stor en del af blodet, der er røde blodlegemer. Det kan man godt måle, og det bliver der også gjort ved mange store cykelløb. Normalt har mænd en hæmatokritværdi på 40-45%, og kvinder har en hæmatokritværdi på 38-43%. Der er selvfølgelig også bivirkninger ved brug af EPO. Produktionen af de røde blodlegemer kan nemlig ikke styres helt. De røde blodlegemer kan udgøre en for stor forskel af blodet, så bliver blodet tykflydende. Og så er der selvfølgelig også risiko for blodprop. De røde blodlegemer kan ende helt op på over 50%, når det er værst.